Ça ferme comme là. Non. Yeah, let's screw up. Yep, stay the same, the coil. Skal du ikke lige have en med? Nej, jeg har en lang vagt, det går sgu ikke. Hvorfor? Nej, ved du, jeg skal ikke have noget. Kom nu! Nej, jeg gider ikke. Kom nu en enkelt, en! Nej, jeg har to, vi tager lige to. Bare kom med. Jeg kan stå her hele dagen, ved du, jeg er ikke humør til det. Bare lige en enkelt. En lille. En lille en, men det bliver det. Og så er det også det. To. Nej. Hey, må jeg godt bede om en Passer en. Ja, præcis.